Spiller I golfet? Yes. Ja. Er I gang? Nej. Vi skal have en ekstra mand med, der ikke har anden. Skal jeg ekstra mand med? Det er min lillebror. Varmt. Skal du være med til golf, da? Det kan jeg klar på. Skal vi hoppe ind i Jacks style, eller skal vi ind i det filosofiske hjørne? Hvis vi hopper ind til mig, så har vi... Jeg tror, jeg har nogle par stykker, der gerne vil være med. Så hvis vi hopper ind til mig, så er der plads til flere. Ved du godt, hvorfor jeg elsker golf lige så meget som jeg elsker gymnasiet? Det ved jeg ikke. Under alle de huller under 18. Vi skal bare spille golf. Golf for friends med politiet. Ja, det var fucking varmt. Alle er inde. Alle har forældrene en farve til deres kugle. Ja, der er så meget for Sommerland, ikke engang om mindre. Der er lidt forbord, den her, vil jeg sige. Hvem har købt battle pass? Hvem er der sådan en crack hat på? Er der nogen, der har battle pass? Sådan det her. Nej! I love battle passes. Battle pass. Hey, nu kører vi. Varmt. Men ja, det er mig, der har en crack. Det synes jeg er vildt. Det synes jeg bare er vildt. Hvorfor kan jeg? Hvordan skal du være der? Nej, Lene! Nej. Kæmpe skud, kæmpe på de hulfest. Nej, jeg har meget! Brams! Det går for hurtigt! Lars, for helvede, control! Væk den tilbage! Control, Lars, control, ikke så hurtigt! Jeg har den nu godt også. Du har den? Ja, godt, piger! Alligevel. Let's go! Nice, blev skubbet til. Der er nogen, der skyder min kugle væk. Ej, break down. Ej, det var godt nok skidt. Det er god til min bane, det var ordentligt. Hvor er det crack, jeg blev ramt? Det var ikke. Yes, den røg lige ned i hul. Den kan jeg love dig for. Lige ned. Fuck, lad os have det her collision mode. Efter jeg er vildt med det her. Skyder dig tilbage, AK. Fuck dig. Hvad laver du, Alex? Jamen, jeg er i gang med live breakdown her. Jeg blev ramt 3 gange i ryggen, så jeg ikke kan bevæge mig. Det er vildt, at man kan blive, altså... 5 fucking strokes til den bane. Nej! Nej! Ja! Tak, yeah! Man! Nej! Ramte mig, AK! Din pik! Jeg ved ikke, hvem Agge er, men du rammer hver evig eneste fucking spil. Jeg blev syg. Jeg blev syg af det. Jeg synes, du rammer mig, mand. Jeg kan ikke ramme dig, når jeg ligger stille. Det er sygt, du bare kalder Agge ud der, altså. Jamen altså... Han er kun 15, mand. Slap af. Jeg er afslappet. Jeg siger bare, jeg kan ikke ramme ham, når jeg ligger stille. Kom nu. Hold one. Varmt! Okay, Alexander, så ja, det var mig der. Det er min fejl. Jeg troede ikke, jeg ville ramme dig. Nej. Jeg troede, vi skulle til. Varmt! Ja, Alexander, vi hygger os lidt. Ja, det er hygge, det her. Jeg spiller bare for hyggens skyld. Oh my god. Nej, det var sgu et hul dernede. Jeg kan godt klare, at der er free look, hvis du trykker C, ikke, Lars? Nej! Nej, hvis du trykker C, så er der free look. Jo, man kan hoppe jo! Nej, det var for mig. Oj. Nej, Alex. Oj. Hvad? Lala. Hold den skat. Okay, nej, hvem? Let's go. Nej, den der rundt ned i floden. Nej. Det der. Jeg har været trille så stille og roligt fint ned i hullet. Og så kommer der 2 kugler og støder ind i mig. Fucker lige alt op der. Kender. Hvad er juice? Jamen. Jo, er det ikke der var så god til det her, Juice? Ja, var du ikke eksperten, Juice? Ja, det er jo fordi, jeg kan hoppe normalt, altså. Jeg kan hoppe normalt. Så, Juice, så, kan du hoppe i rigtig minigolf? Frem af! Det kan du nemlig. Hvorfor sådan en mexikanerbold, Juice? Ja, han er battlepasset. Det er faktisk battlepasset. Ej, med det mere fart på! Der skal mere fart på! Brams! Var det en hand, der var det? Godpiger! Hvad? Ej, nej. Ui. Kom så. Au. Er du knap 10? 9. Hvad fanden skal vi have? Det er bare 4-10, Lars. Du skal ikke tænke så meget på det. Come on! Ej, så bliver jeg Ej, fuck, okay, det var for meget. Ej, var han tående runde! En af losser til mig. Så er den også i går. Ja. Hvad sagde hun? Vabahar! Vabahar! I spektater ikke mit live breakdown her, vel? Fire skud, ikke? Så kører vi! Det var ikke så skidt. Det var faktisk det værste. Se, hvis man bare hoppet her, så kunne man bare have skudt. Ja, hvis man bare snød, ikke, Div, så kunne man bare lige, ikke? Så kører vi. Men hvad? I andre snyder ikke, eller? Hvorfor er jeg nede? Det ved jeg ikke. Fordi så ligger vi hernede og hygger, Lars. Du skal ikke tænke på... Det er bare lidt drenge her. Åh, jeg var snedig der. Åh, jeg flyver lige i latten. Kom, fik du lige op? Kom du lige op, fordi jeg ramte dig? Det gjorde jeg nemlig. Nej, Åh, nej! Jeg skal bare jites. Ej, skal han ikke. Nej, hvem sagde
Oh, lige den. Jeg hoppede på den, mand. Flyt dig, Alex! Jeg hoppede på den! Vent lige. Vi baitede. Nej. Den skal overhovedet... Shit. Den skal overhovedet ikke gives. Okay. Gud, det er jo ikke Colin McRae rally-spil, det her. Du skal holde den på banen. Colin... Nej, din sidste tokken, mand. Nej. Jules, er du bare gået efter dig, eller hvad med det ud? Ja, det tror jeg. Jeg tror det personligt nu. Se det her, prøv at se det her. Så kom, så pot den. Ej, fuck, man. Okay, prøv at se det her. Du får Sofus frem med sidste pladsen efter det der rundt. Det er kraftedeme. Ej, nu bliver det personligt. Ej, nej. Ej, nej. Hoha. Hånd i kæft, Lennon. Hvilket hul kan man ramme? Åh, oh, jeg ramte et hul, men det var forkert. Nummer 2 er det bedste. Det er fandme løgn. Let's go! Nummer 2 er det bedste. Let's go! Hey! Åh, det er en lille hole in one. Nej. Choked. Hole in one, så kører den. Lennon, hvordan fanden er du kommet helt derop? Hvad så? Hvad sker der her? Ses godt os. Ej, nej. Ses godt os. Yes. Kør mig rundt. Yep, let's go. Kør mig rundt. Åh, vent, hvis den anden skyder en i, gælder det som et slag? Ja. Nej. Fuck, jeg er til på at få hullet rundt, ja. Let's go! Det var fandme lige før. Ja! Tak fordi du ikke cockblocker med det, Lennborg. Er nogen et bare åben i dag? Åh nej, der skal ikke jites her i hvert fald. Der skal jites. Det skal der bare. Altid jites. Jites in the fetus! Ree! Lennborg, jeg er bange for dig nu. Jeg kogte mig selv. Ja, tak. Nemt. Ej. Kæft, mand, der er aim assist på den her controller. Spiller du på controller? Hvad? Nej. Det skete ikke. Breakdown. Ej, fuck, det var skidt. Åh, den. Jeg fører dig nu. Et point. Der går jeg efter tempo, bare rolig. Nej. Ej, hvor er det Lennon? Hold da kæft, Lennon. Ej, Lars, for helvede. Tak, Benji. Ej, hvad kan jeg sige? Det var videre, Rik. Fuck, giv mig... Ej, det var oh. Ej, det var så meget dig. Det var det for overhovedet ikke, der var en, der fyrede ind i mig. Hvad? Ej, nej. Jeg kan ikke få lov. Det er så vildt. Det er så vildt. Ej. Jeg har ikke... Jeg har skudt et skud, så jeg bare fløjet rundt, fordi folk rammer mig. Ej, det er da... Hvorfor? Ej. Ej, jeg er varmt, det her. Hvad ligger Juice og Sofus bare kæmper om? Ej, men altså... Jeg blev sidst efter det her. Sofus troller mig fuldstændig. Mig? Jeg har ikke gjort noget. Gødig. En lille fugl. Og så er ikke det der coronapressemøde, det er så alvorligt i morgen, men det er lidt træls, de gør det lidt ligesom en Netflix-serie med, at de sådan ikke lige fortæller, hvad fanden de skal snakke om. De har lige op. De skal have views på. Ja, de skal fucking have meget views, man. Fucking, har jeg corona? Ja. Spørgsmålstegn. Det er ligesom, der får, at de kører den her nedtælling til en ny chapter. Altså, virkelig. Hvad tror du, der er event, der sker? Ej, det er måske lige rigeligt. Jeg tror, Travis Scott kommer og spiller. Prøv en anden vej her. Hvor meget gas kan den have, Lars? Tak! 1500! Ej, god gas. Sådan! Nå, gas. Kom, guden, så kører vi. Det er du, der kører til, Alex, så flyver jeg. Guden, flyt dig! Alex, warriding, warriding! Det har jeg ikke planer med at flytte. Tyr, Alex! Alex, du skal bare føre helvede til dig! Ej, hvor fedt spiller, mand! Ej, hej! I stedet skulle lige kugle af det samme, hva'? Den fik du den på én? Ja, det gjorde jeg da. Prøv at forestille dig. Han er prækket hjemmefra ham her, det er helt sikkert. Måske man ramte den der. First time. Hvad? Hvor vildt er det, man kunne hoppe, altså? Hvor er det? Hvad for en skal man gøre den efter? Den vildeste. Kan man hoppe på den? Nej. Ja, man kan hoppe. Fuck, jeg er en gud. Hvis du rammer den længst væk, så kan du komme helt op til the holes. Ja, men altså, det her... Som man siger. To the poles. Nej, det går nok. Let's go, albatross. Hvis ikke mig en ting. Det ser lige... Hvis man rammer bullseye på den første, der holder uden for banen, så kan man... Ej, læge den. Let's go, Larsen! Ja, men det er ikke mit map, det her. Det kan jeg godt mærke. Det er fint, Lindborg. Bare tage så langt, som du skal bruge. Han mener det map her. Bare tage yep. Alle de slag. Tag et, hvis du har lyst. Krebs. Ja, du var for 7. Det var lort. Ej, hvor fuck skal vi ind? Hvis du rammer bullseye på den der, så flyver man. Okay. Det er løgn. Okay. Jo! Jeg tilter så hårdt. Ej. Det er bare et spil, Jules. Ligger hernede. Jeg vil bare gerne hoppe, altså. Oj. Ja. Men ikke man hoppe. Hvad? Haps. Du hopper. Hvem? Jeg hopper sgu ikke. Du hopper. Nej, vi har disabled hopning. Ja. Det er bare hopning. Det er Jules, han ikke kunne. Man kan godt hoppe i vand. Jules, han ikke kunne tryhard det.
kommer der også vand. Larsen, Larsen. Ja, det er katastrofalt. Larsen, brød du på hovedet? Ej. Ja. Prøv, jeg smitter kun i kort, kan I fatte det? Jakob, jeg har en lille tak til dig også. Hvad har du fået udgivet? Det har jeg, der er kraftigt udgivet. Nej, vi overlader igen. Jo, varmt cykelhjelmspillet. Vi prøver igen. Nu, jeg tror, det var den sidste. Nej, Larsen sidder og kommer rundt på at bare komme op og bakke. Nej, snak. Du skal bare passe for nogle alle de huller der. Der er free look. Du skal jump det der rundt. Oh, nej, det skulle jeg jo ikke, Jakob. Hvor fanden skal I så hen? Over til venstre. Det er helt flat. Det tænker jeg, det er hul. Over til venstre. Der er sgu da blokeret der. Nej, du skal bare og så over nu og så ned i hullet. Over til venstre. Hey, rolig, ikke så hurtigt, brand! Sådan, Larsen. Du har et slag mere, før du brugte alle dine slag. Skal bare offentliggøre den? Ej. Skal jeg offentliggøre den? Ja. Let's go. Let's go. Let's go. Du er så crack, Larsen. Tak. Ej. Arms! Ej, Jesus, du er under mig nu. Ej, jeg rødner dig, Alex. Hvad er pinligt? Det er breakdown. Det er live breakdown. Det er den der, hvor du sagde, at du kunne komme ind den ene vej, så gjorde jeg det fandme. Du troede fandme på det. Okay, det var måske egentlig godt nok. Ej. Ja. Jo, hold on igen! Ja! Seriøst, så meget, mand. Nej, hvor vi smurfer, mand. Hold kæft, mand. God control. Er det ikke nogen, der lige kan ramme mig? Er du stuck, eller? Ja. Du skal bare der ned i midten. Nej. Der er altså ikke tempo på den bold der. Det er en puk-tempo. Nej. Det er også vildt. Det er også vildt. Det er også vildt, det her. Prøv at se dit. De to brødre. Let's go, man. Hvor grinen er egentlig ligge på sidste plads? Ja, der ville man ønske, man kunne hoppe her. Fuld gas, gutter, og så ses vi derinde. 100 p, jeg er først. Shit, okay, det er ikke fuld gas. Det er ikke fuld gas. Det er ikke fuld gas. Nej, Alexander. Nej. Shoot mig. Må jeg? Du kan bare gå i gang. Nej, nu gjorde jeg det ikke. Nej, Lindborg! Nej, det er også uheldigt, Jax. Lindborg, breakdown. Nej, Lindborg, jeg er ikke rigtig gældet. Han er startet forfra. Ja. Sådan public. Let's go. Ui, det var det godt forsøg. Det koster dig faktisk sejren gevaldigt. Det koster mig sejren. Sådan der, nu skal du bare putte den i. Hvad er et hul til? Det kan du, jeg har aldrig set dig miste en putt. Hot! Det var lort. Jeg har simpelthen fået et pres. Så er det fuld gas, gutter. Vi ses derinde. Ej, nu ramte jeg. Hvad? Rip! Nej, hvad? Yes, sir. Jeg fatter ikke det her. Hvad skal jeg ramme? Fanden, der kommer sgu derfor. Det kan man ikke! Den gik! Nej, hvem fanden så? Den gik, der går, den fik... Nej, hvad var det, der ramte min kugler? Og det var den ramt. Sindssygt! Jamen altså, når man rammer hul, eller rampen der, så kommer du ikke engang ned. Jeg rammer hullet. Nej! Let's go. Rent med moden. Øj, du skal ikke give mega lidt gas lidt. Nej! Og så bliver jeg bare bobbet. Se, du skal ikke give så meget gas. Ikke så meget speeder! Tempo. Nej! Det var så meget overhovedet ikke nok. Nej! Hvad fanden du? Det er fast, du! Kom nu, så stille dig! Nej! Stille dig! Jo! Jeg var lige smørhullet! Du kan putte den i, hvis du er hurtig. Hvem smadrer sig? Jeg kørte lige på 16 skud der. Du lægger ikke engang i bunden. 14. Sygt, det ender med, at der var en, der smadrer sit bord. Jeg tilder røver meget over. Ikke så meget speeder. Nå, ny map. Vi prøver med hop eller hvad? GG, mand. Giv bunden.